smide lige håndtum. Nej. Nej. Skal du tage ned i søbakken? Ja, ja. Så er vi snart til søpark. Ja, den er lige der nu. Ja, hvordan? Ja, hvor er vi fra? Ja. Vi kan gå derover, så er Knud lige. Yes. Se her. Nu skal du se det her. Det er bare godt for fisk. Ja. Prøv du luft? Det er for dårligt. Ja, for helvede. Hoa! Hvad synes du om forurening? Jamen, det er noget træls noget, altså, det ville da være bedst, hvis der ikke var noget forurening, men med den tid, vi er i, så kan vi nok heller ikke rigtig undgå det. Men som enkelt person kunne man måske blive bedre til at lade være med at smide skrald og sådan noget. Forurening. Men jeg synes, det er et stort problem for samfundet, at vi har så store mængder affald, at det er en stor post i de offentlige budgetter. At vi skal af med det, og at vi også til tider bruger tredjeverdensland til at dumpe alt vores affald, så det er ikke særlig kønt, når vi gør det. Tak. Jeg kan ikke lide forurening, fordi at man får det dårligt, når man bader. Det spiller bare max. Jeg synes, forurening er noget skidt noget. Vi skal til at køre mindre i bil og cykle lidt mere. Prøv at være grøn eller købe en elbil. Få solceller på taget eller få jordvarme. Jeg synes, forurening er noget skidt. Mener det.